Det kan være, du bruger spray indimellem. Man kan bruge hårspray, man kan bruge imprægneringsspray. Spray er noget af det, der faktisk kan forurene indeklimaet allermest. Når du bruger sådan en spraydåse, så danner den en masse bitte små partikler, som faktisk svæver rundt i luften i rigtig lang tid, som du indånder. Så det er en rigtig god idé at sørge for ikke at bruge så meget spray indendørs. Så enten overvej, om du kan undgå at bruge spray, eller også så gør det udendørs, eller med et meget åbent vindue. Du kan også vælge en pumpespray i stedet for en spraydåse. Den laver ikke lige så mange partikler.